og tabe sig i en søgen efter tegn. Kamera kan forlade en scene, inden den når at udtømme sin mening, inden den når sit højdepunkt, eller blive distræt, hænge ved noget ligegyldigt. Hvordan smager maden på dette sted? Udstyr, skrivemaskine, radio, kuglepen, papir. Alt dette er mig. Alt dette er konkret, sandt. Vemod. Udsigten fra dette vindue. Verden er helt åben. Utømmelige, totalt åben. Jeg nyder melankolien. Jeg ser min hånd og min fod. Når jeg skal skrive nye digte, så sætter jeg mig afsted og ser det, jeg ser.